Jens, et netværksmøde, vi samler Helsingør med fokus på kulturen. Hvad har du fået ud af det i dag? Det er jo en drøm for mig at deltage i sådan et møde. Jeg er jo selv en kulturmand, men jeg synes, det er meget vigtigt. Altså, det er først og fremmest vigtigt, at man samler folk i Helsingør på tværs, og gerne så bredt som overhovedet muligt. Og det synes jeg, det her møde klart er et eksempel på. Det synes jeg har været meget, meget positivt. Jeg synes også, det har sin relevans at tale om kultur. Dels fordi i 2016, der har vi et Shakespeare-jubilæum, og det vil være dumt ikke at gøre en masse ud af det. Og samtidig så er der jo også en stor satsning på kultur i Helsingør, som det er vigtigt, at man hele tiden forholder sig til i alle mulige sammenhæng. Så jeg synes, det har været meget positivt for mig at deltage i. Jeg synes, det har været utroligt spændende at møde folk fra helt andre sektorer, som ikke kun uddannelse. Vores uddannelse, som jo er HF, er meget anvendelsesorienteret. Det vil sige, at vi ønsker jo at engagere os med virkeligheden derude. Så jeg synes jo, det vi har oplevet de seneste år, er i virkeligheden, det hele er ved at samle sig mere og mere. Vi kan se det omkring vores kulturinstitutioner og alle typer størrelser, at de har samlet sig. Nu er det rigtig dejligt, hvis også vi kan få erhvervslivet ind omkring nogle af de her ting. For mig er det enormt interessant at komme og møde folk fra andre brancher eller fra virksomheder og så videre og få snakket med dem omkring, hvordan ser de kulturen. Jeg kan også kun høre nogle fordomme omkring, hvor lidt har foregået i stedet for, hvor meget har faktisk foregået. Der tror jeg, det har været meget sjovt at få snakket med nogle folk om det. Har du sådan generelt kunnet mærke en mere positiv stemning over for kulturen? Så absolut. Altså vi får alle mulige typer henvendelser, både her i byen, men også faktisk fra resten af regionen, til at gerne vil lege med os i alle mulige forskellige skala. Og det oplever Kulturværftet jo også i særdeleshed. Det er jo helt fra Taiwan, de gerne vil lege. Og hvad har du så taget med dig herfra i dag? Ja, en masse gode kontakter, absolut. Og det er jo formålet med det her, ikke? Og også blik for nogle nye muligheder. Både i forhold til lokale virksomheder, men også i forhold til kirker og til kommune. Der er nogle ting, som man ikke lige kommer i tanke om, når man sidder på sit kontor. Så det er jo med at komme ud i omgivelserne. Jamen, jeg tager nogle muligheder for at komme videre med nogle af mine egne ting, og jeg har nogle idéer også, og jeg har også nogle vigtige arbejdsopgaver i forhold til vores bidrag til den her fejring af Hamlet i 2016. Der er nogle ting, der er gået op for mig, som jeg dels inden for min egen organisation, som vi er nødt til at beskæftige os med for at få det ordentligt på plads, men også nogle ting, vi bliver nødt til at have en dialog med andre omkring, for at det hele kan lykkes og blive endnu bedre. Det her viser også, at folk kan se, at vi har noget potentiale, og man på en eller anden måde også godt vil prøve at se, om ikke vi kan udfolde det. Det gælder ikke kun på kulturområdet, det gælder måske lige så meget på erhvervsområdet. Og jeg tror, det er sgu en forudsætning for mange ting. Det er det der med, at vi sætter os ned og kigger hinanden i øjnene. Lidt nyt det her med et netværksmøde, som også faktisk får opgaver omkring kulturen, har det jo været i dag, fordi det har været temaet. Hvad forventer du at få tilbage? Ja, det er jo faktisk rigtig spændt på, fordi at, det er klart, der kan ligge opgaver til flere årsværk i det, og derfor bliver vi selvfølgelig også nødt til at se på, hvad er det, der kan komme ud af det. Men altså, jeg håber, der er nogen, der vil være med. Altså, det er jo simpelthen drømmen, at der faktisk er nogen, der vil med til at gøre det, så det er ikke bare en bestillingsliste til, hvad kommunen og Hamletscenen kunne gøre, men simpelthen nogen, der rigtig gerne vil være med i det her projekt. Det, der måske har været det vigtigste, er, at der er mange erhvervsdrivende, der har fået øjnene op for, der sker faktisk noget kultur her, og det kan man byde ind på. Og der synes jeg, at Lars Engel og Stella, de har været rigtig gode til at fortælle, at vi har altså et fantastisk koncept i Hamlet, og det skal vi udnytte, og vil I være med. Hvad kan du bruge det til, at der er så mange mennesker fra det lokale erhvervsliv, som jo faktisk i dag er kommet for kun at høre om kultur? Jeg synes først og fremmest, så er det vigtigt, at folk får et kendskab til, hvad der foregår. Jeg synes også, det er godt, at kommunen er involveret, at man hører, hvilke tanker kommunen har gjort sig omkring det, og den centrale aktør Hamletscenen. Det synes jeg sådan set er det vigtigste, at rammen er sat på den måde. Derudover så skal jeg nok finde ud af ligesom at netværke for min egen del og få ligesom kørt mine egne projekter i stilling. Men det vigtige det er, at rammen ligesom bliver sat her. Det synes jeg er det mest positive. Jeg synes, den snak, vi havde efterfølgende, var der et enormt interessant forslag, som konkret gik ud på, at man via det der, hvor man booker ind med, at man kan leje et sted at bo, at der opererer man lidt med nogle unikke steder, hvor man egentlig kan søge ind på. Og det var det der med i Hamlet Festivalperiode, måske at få lov at bo på Kronborg med en overnatning. Den havde jeg ikke lige tænkt, og den synes jeg, den er sjov, og den er genial, og den vil i den grad være med til at give opmærksom. Så det var sådan et konkret eksempel. Ellers synes jeg, det har været meget inspirerende altså at høre andre vinkler på, hvordan kunne vi angribe det her med Hamlet i 2016, synes jeg har været interessant. De folk, jeg synes, Hamlet har en tendens til at være lidt finkultur.